Gennem det sidste års tid har Pilemølle Produktionsskole haft mange henvendelser fra unge, som ønsker undervisning inden for drama og teater. Det har skolen taget konsekvensen af, og 1. marts åbner et teaterværksted. Jørgen, den 1. marts her i år, der starter Pilemølle en ny linje, en teaterlinje. Hvad er baggrunden for det? Ja, baggrunden er først og fremmest, at vi gennem de sidste års tid har haft rigtig mange henvendelser fra unge mennesker, som godt kunne tænke sig at prøve kræfter med det i et års tid. Hvad er baggrunden for, at de gør det? Er det fordi, der ikke er andre tilbud andre steder om at lave de her teaterting? Det er klart, at det er ikke så enkelt for unge mennesker, som er i vores målgruppe, det vil sige unge under 25 år, samt til unge, der ikke har en ungdomsuddannelse, at gå ind og få et så uforpligtende tilbud, som det her trods alt er. Man kan hoppe på den dag, man har lyst, og man kan også stoppe den dag, man har lyst. Og der er faktisk ikke ret meget her på egnen. Vi skal til Roskilde for at finde det. Ej, til Roskilde og Hvidovre, rettere sagt, for at finde de to nærmest beliggende steder. For ellers er der ikke mere København tomt. Men hvad er det så rent konkret, de unge kan lave på en produktionsskole, når det handler om teater? Jamen, det handler om, at vi meget gerne har haft lyst til det i mange år, at få udbygget vores musiklinje med en mulighed for også at agere med noget teater og noget musical. Og der er det så heldigt, så på selve Pilemølle, der er den gamle lade fra 1908. Den er næsten brugsklar til at kunne lave eller danne ramme for nogle teaterforestillinger. Og det kunne vi godt tænke os, at vi fik noget mere gang i. Det vil sige, at I har en scene, og I har noget musik. Det, I så skal have, det er nogen, der kan udfylde det med at lave et teaterstykke. Skal de selv lave et teaterstykke, eller hvordan? Altså, vi forestiller os, at vi har, for lige at gøre det materielle færdigt først, vi har scenen, og vi har lyset, og vi har musikken. Der har vi investeret i for længe siden. Og det, der så er meningen, det er med hjælp af en ny ansat, som forhåbentlig starter her 1. marts, at man kan vælge mellem, om man vil lave købte stykker eller stykker, andre skoler har givet sig kast med. Det er ikke afgjort, men det er selvfølgelig også en god idé, hvis de unge selv er med til at både at forfatte sange og skrive tekster. Det giver også noget dansk undervisning, det ligger også i det her. Er det et spørgsmål om, at de unge laver noget kreativt, frem for at de måske lærer noget sådan meget specifikt fagligt inden for teaterområdet? Altså, det er jo meningen, at det her skal jo et eller andet sted, det fører jo aldrig til, eller fører sjældent til, at vi får en skuespiller, som senere kommer til at optræde på Det Kongelige Teater. Det gør det nok ikke, det vil være for ambitiøst. Men det, man skal se i sammenhæng med, det er selvfølgelig det at kunne skabe selvsikkerhed, selvtillid og selvværd, for på baggrund af et års ophold hos os, at man så går ud og vælger et eller andet, som skal være det, man vil beskæftige sig med, i hvert fald de næste år i ens liv. Men hvad er baggrunden for, at så mange unge henvender sig til jer om det? Det er vel ikke for at få den der selvsikkerhed? Det er vel ikke det, de fornemmer direkte? Jeg tror sagtens, det kan hænge sådan sammen. Altså, der findes selvfølgelig en gruppe unge, som ikke sådan umiddelbart passer ind i handelsskolen og gymnasiet og teknisk skole, men som vil noget andet med deres liv, og det er dem, vi har fat i. I forhold til den samlede mængde af unge, der er det jo ikke ret mange, men vi skal jo heller ikke bruge mere end 10-15-20 stykker på vores linje. Kan der ligge nogle skjulte talenter, som man kan sige ligesom ikke passer ind andre steder i systemet, og som måske kan få udnyttet nogle af deres kreative sider på en produktion? Jamen, det har vi jo set på vores musiklinje gennem årene. Nu har vi jo haft den siden 95, tror jeg. Og vi har det faktisk eksempler på, at unge er gået videre på konservatoriet for eksempel, eller virkelig har slået sig igennem som musikere. Og selvfølgelig vil der også falde nogle af den slags frugter ned fra træet her. Det er jeg overhovedet ikke i tvivl om. Skal de kunne noget, de unge, når de melder sig til jer? Nej, kom som du er. Det er ligesom, det, det motto. Vi tager jo selvfølgelig de unge ind, som måtte være motiveret for det her. Det eneste, man sådan set skal demonstrere, det er, at det er noget, man har lyst til at lave. Ellers er der jo ikke nogen grund til at komme. Så har vi så mange andre tilbud på skolen, som vi kunne opfylde alt muligt andet stort set. Men det vil sige, at forestillingerne, som måske også publikum på et tidspunkt kan komme ned og se, det er nede på selve Pilemølle, at det foregår. Hvad er det også der, undervisningen foregår? Nej, det er det ikke. Altså, det er meningen, at når slaget skal slås, og det skal det jo forhåbentlig nogle gange i løbet af et år, så vil det selvfølgelig både blive lukket forestillinger, men det vil sandelig også blive forestillinger, hvortil alle, der har lyst til at komme, det er input. Det er meningen, de skal foregå nede på Pilemølle. Men selve den daglige øvelse, basislokale, det ligger her på Kirkebjerggård. Og der har vi jo vores medieafdeling, og så har vi jo også vores unge, der er på TV Ishøj, og det giver jo også nogle muligheder for at lave et godt og konstruktivt samarbejde. Det vil sige, at de unge på teaterlinjen, de skal også lave noget sammen med computerfolkene og medieafdelingen? Ja, det er klart, at de kan ikke bruge dagen fra morgen til aften eller til eftermiddag på at indøve replikker. Det går ikke. Der skal være flere elementer i det. Og der kan man vælge, at vi kunne kalde det for valgfag, hvis vi sætter det i sådan nogle her. Så kunne det være tegning, det kunne være maling, det kunne være TV-video.
Det kunne være alt, hvad der har med computeren at gøre. Det kunne sagtens være en del af et forløb. Og så selvfølgelig dansk undervisning. Det ligger selvfølgelig i sagen, at skal man skrive tekster og stykker og musik selv, jamen så er man nødt til at betjene sig af et sprog, og det vil ofte være dansk jo. Og det vil sige, som lidt af bagvejen, så får de så også nogle almene kvalifikationer? Ja, det er det, der er meningen med det. Altså det, der er hele meningen, det er selvfølgelig at få lavet de her konkrete produktioner, men samtidig med, at du lærer nogle ting, du lærer at opbygge dig selv, det nævnede jeg før, du får også nogle faglige kompetencer, for eksempel i forhold til dansk og i forhold til layout og design og sådan nogle ting. Hvad går de unge ud til bagefter i sådan et forløb? Hvad tror du typisk, at de vil gå? Jamen altså, de går, hvis jeg skal vurdere det, de går ikke ud og bliver skuespillere. Det tror jeg ikke, de gør. Men sådan som muligheden er på den her 28. januar, der vil der måske være mulighed for, at nogle af dem giver sig i kast med en fri ungdomsuddannelse. I morgen, når finansloven kommer, så ved vi jo ikke, om den eksisterer mere. Men sådan som det er lige nu, så vil det være en oplagt vej for mange af de unge. Fordi et år vil mange nok føle, det ikke nok tid at bruge på og udfolde sig på den måde, som det fag nu giver mulighed for. Men i første omgang, så skal de så melde sig ind på linjen. Kan de godt melde sig ind nu, selvom linjen ikke er startet? Kan de sagtens, ja, fordi der er en opbygningsfase her fra februar måned. Vi håber meget på, at vi allerede i løbet af den her måned får ansat en person til at køre løbet her, i samarbejde selvfølgelig med de unge, og der kan man så stige på undervejs hele forløbet og være med til at indrette lokaler og anskaffe udstyr og lægge program og alle de her ting. Det er meget vigtigt, at de unge får en væsentlig indflydelse på, hvad det er, der skal ske. Bare det, at der sker noget. Men der er vel et begrænset antal pladser, og hvis der er mange, der henvender sig i forvejen, altså, så er det måske... Der er ikke mange, der henvender sig i forvejen, men vi har faktisk et par stykker, der uden at de har været klar over, at vi havde en dramalinje under opsejlingen, allerede har givet udtryk for det, så de par stykker starter vi selvfølgelig med. Men jeg går da ud fra, at det glæde budskab spreder sig i løbet af den her kommende måned, der er, og jeg kan tvivle om, at de første 15, de er klar 1. marts. Godt, så det er bare at henvende sig, hvis det er det, man har lyst til. Det er bare at klø på første mølle. Okay, tak skal du have.